UL-Win sternbeklædning er et gennemtænkt og komplet system, der er hurtigt og nemt at montere, samtidig med at du får en fuldendt og vedligeholdelsesfri løsning. UL-Win Stern er et dansk kvalitetsprodukt inden for såvel design som funktionalitet. Systemet tager højde for de forskellige udvendige og indvendige konstruktioner. WinStern byggesystemet letter arbejdsgangen, og monteringen er lige til at gå til. Modulerne samles med overlæg for at lede vandet den rigtige vej. Med forborede huller og skjulte skruer sikres et flot resultat. Ved endegavle starter man nedefra. Underlaget klargøres inden montering. Når endefalsen er tilpasset i længde og monteret, som skal beklædes deles op i hele moduler, så de to endebeklædninger kan afslutte inddækningen harmonisk. Derefter monteres beklædningen fra endefalsen op mod keep. Inden sidste beklædning sættes på plads, monteres keepfalsen lodret i centret af keep. Beklædningen tilpasses og monteres. Et flot resultat uden synlige skruer. WinStern-systemets udvendige og indvendige hjørnefalse giver et perfekt resultat. Med et dansk produceret produkt sikrer du en høj leveringssikkerhed, hvor vi kan tilbyde dag-til-dag levering. Med UL-Win Stern løsning er du helt dækket ind. Se mere på ul.dk